Vi hedder MyTube, og vi har fået lov til at give et par numre i dagens anledning. Det første nummer hedder Cursed. Monsters under my bed. Come on.
Tine. Skal vi tage en lille skåler i dag, sådan om I har noget at skåle med oven? Bare lidt. Skål derude til jer, der har. Og tillykke til fødselarerne. Og I har travlt med grillen. Tillykke. Skal vi tage en lille hyggelig Count Dracula? Apropos vampyrer, så kommer der en sang om at sove i en kiste. Hvis vi kan huske det. We'll be right back.
Tusind tak. Skål derude igen. Ja, der har. Skal jo til at ryge nu, lige. Abstinenser. Skål igen, og så lykke. Så er det blevet tid til noget magi i natten. Meget ro. Velbekomme. Sig et ekstra nummer. Så får vi det. Er I søde? I er høflige. Werewolf of the Stereo. Helt ny sang. Er det ny? Ja, det må jeg undskylde.
prøver lige igen. Tak for i aften.